og pirater. Så de var ikke sådan specielt indtaget på den måde, kan man sige. Men Erlenbjørn der, han går jo så i Viking, og på en af de her togter, der får de så budt ind som gæst. Og der ser han en kvinde, Solvej. Og om hende står der, at hun var smuk og stærk. Det kunne han ikke stå for, Erlenbjørn, så han spørger om ikke han kan blive gift med hende. Men Solvejs far gør forskel og vil ikke have Erlenbjørn som svigersøn. Det var det. Så nu har han ikke en chance. Han må begive sig til at være skjald. Og det bliver han så for betydning for hele den islandske saga og Norges samling. Det er noget af et ansvar, vi får, når vi beskæftiger os med at male, eller lave musik, eller skrive historier. Det er altså, at vores handlinger kan få betydning for andre mennesker. Hvilke betydninger de får, det ved vi ikke noget om. Men vi kan vide det bagefter. Og det vi bruger her, det er farven, og det er formen, og det er linjen, og fantasien, og det her er noget. Ja. Så tager de hjem. Ja. Ja. Sådan er han lige så meget. Ja. Sådan er han. I er familie sammen med stress. Ja. Ja.